Ja, det er din storebror. Jeg vil godt lige have fat i dig. Jeg troede, du sad i fængsel. Blev du løsladt, eller? Kom ud for 3 måneder siden. Hvorfor gør du det her egentlig, hva'? Og tjene nogle penge. Skat, du bliver simpelthen nødt til selv at gå ind i dag, ikke? Kom og hente mig, ikke? Jeg har styr på det, ikke? Jeg tænker ikke på dig, jeg tænker på drengen. Far. Jeg er ligeglad med alt andet end min dreng. Jeg leder efter min bror. Jeg vil godt snakke med ham. Jeg tror ikke, det var vores skyld dengang. Det var en god storebror, ja. Hvis du gemmer det her sæt, og jeg gemmer det her sæt, så kan vi altid finde hinanden. Ja.